han filmer det og følger over med kameraet, bestemmer sådan lidt, hvordan vinklerne skal være sammen med instruktøren og afspillingslederen. En kostymier er den, der finder kostymerne til skuespillerne og klæder dem på. Og en sminkør er den, der sminker skuespillerne. Jeg skal være kreativ og så også have lidt forstand på de forskellige indstillinger, der er. Som en lille frø, lille fugl, totalt nær. Så man får mere mening i filmen på den stemning, der er. Som kostymier skal man være god til at leve sig ind i rollen og kunne tænke over, hvad for noget tøj de vil gå med. Og ja, have overblik over, hvad for noget tøj man har fået og hvad man mangler og hvor det er henne. Den er flyttet okay. Vi havde nogle små problemer, da vi skulle finde ud af, hvilke indstillinger vi skulle tage først. Det tog lidt ekstra tid, men vi fik ordnet det til sidst, og vi nåede at få lavet det, vi skulle i dag. I dag har det været stille og roligt. Der har ikke været så mange, der skulle gøre os klar på samme tid, så det er sådan kommet lidt hen ad vejen. Hvor så var der to her og lidt to der. Og